Hej, jeg hedder Jonas. Hej. Du hedder? Og velkommen til Jackass. Vi vil kaste med en kunai, som det rigtig hedder, men derude af en saks, hvor min storebror han har skruet dem i stykker, så har jeg tapet dem fast, og det ikke ryger af. Det er en hel saks her. Så hvor den ene ende er skruet af, så vi kan kaste det på en papvæg. Okay. Ja, bare kast. Vildt ud. Jeg tager den fast. Og nu kommer den. Ej. Øv. Helt for den til at sidde fast. Nej. Den ser ud til virkelig på den næste. Ja, så kommer jeg. Så var det lige lavet der. Yeah! Øv! Yeah, øv! Ej, øv! Ej, øv! Så kaster jeg. Begge to. Yeah! Det går bedre nu. Jeg ved, hvis du kommer til at ramme min, eller jeg kommer til at ramme din. Hvorfor kaster du den bare lige ned i gulvet? Det ser godt ud, det her. Man kan nok ikke se, når vi kaster det, men det er fordi, at jeg har et dårligt kamera. Jeg får nok et kamera, og så får jeg en stinkbar mikrofon. Shout out. Det er det. Og ja, igen. Skriv ned i kommentarerne, hvad det bedste tidspunkt på jeres dag var. Og hvornår jeg fødselsdag så. Så laver jeg shout out i nogle af de næste videoer, jeg laver. Hvor blev den af? Hvorfor? Ja. Og nu kommer jeg. Rundt igennem. Eller rundt ud. Der var den. Okay, når den sidder fast, så lader vi bare med at kaste ind til de næste to personer, så den skal sidde fast. Okay, så er det. Nej. Okay. Ja, den. Sådan, det er godt. Sidste kast for dig og mig. Nu? Ja. Og der. Yeah! And on that note, goodbye.